Hej og hjertelig velkommen til afsnit 10 af den her German. Vi er i Wales, og det går ganske udmærket for at sige det mindst. Siden sidst har jeg spillet to kampe, og det var to sejre. Man kan sige, at den ene var nok lidt nemmere end den anden. Vi har fået ham her Lloyd Marsh Hughes og Philip Calais til at score nogle mål. Det er dejligt. Vi vinder 3-0 over Ponty Pritt. Jeg ved ikke, om det er, men... Og så spillede vi mod Cardiff Metropolitan University. Det var lidt en voldsom kamp. Vi kommer bagud 2-0 ret hurtigt. Kommer tilbage 2-2. Og faktisk foran 3-2. Hvorefter det kommer op på 3-3. Og så vinder vi 4-3. Og Lloyd Marsh Hughes scorer 2 mål. Og Silla Esmali 1 mål. Og Luca Murphy, vores central forsvarsspiller, han scorer simpelthen også. Så status er, at Lloyd Marsh Hughes, han har scoret 3 mål i 3 kampe. Det er rigtig fedt. Rigtig flot af ham. Så... Og vi ligger PT nummer 4 inden kampene mod Aberystwyth. Det tegner til en top 6 placering. Lad os sige det sådan. Jeg tror faktisk på den. Den er inden for rækkevidde. Så ja. Det bliver interessant at se, om vi kan nappe den. Og vi kan nappe den mod europæisk plads også i sidste ende. Det er lidt noget andet end det svenske anden division, vi kom fra. Så... Det bliver fedt. Det bliver rigtig fedt. Ryan Sears er desværre blevet skadet i vores højre bak. Et godt stykke tid. Så vi sætter Craig Williams ind i stedet for. Det er ikke fordi vi har alverden at gøre godt med, men det er nogle gange hvad vi har. Nu skal I se, jeg synes vi mangler noget. Vi mangler noget centralt midtbane. Ja. Det er ikke alverden vi har skiftet ud med, men det må jo så være det der. Sådan det er. Det bliver spændende når vi kommer hen til noget transfervindue og noget nyt. Hvordan vi lige skal agere i det transfervindue. Vi skal have nogle lidt bedre reserver på mange punkter. Vi skal have nogle bedre reserver på midtbanen. Centrale midtbane, der har vi ikke rigtig så meget. Vi skal have noget... Jeg har det på kanten, det er egentlig okay. Backpositionerne er også sådan simme. Jeg tror faktisk lige at tage... Her er sådan Webster i stedet for, fordi ham der er lidt som Craig. Han er ikke en super... Jo, det er han faktisk. Han er faktisk nok bedst. Det er mere på højre bakken. Det er den, vi skiftede før. Jeg kunne godt tænke at bruge ham der, Killian Willits. Men i og med, at han er en af vores U-spillere, så kan vi ikke rigtig skifte ham ind. Fordi så har vi ikke nogen U-spillere på bænken. Vi skal minimum have 2. Det kunne ellers være fint, hvis han var kommet ind. Stabsrådet. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der bruger det, men... jeg synes, de er træls. Nå. Anyway. Det bliver spændende at se, om... Vi har to kampe mod Aberystwyth Town. En ude, en hjemme. Og... jeg tror, de to kampe, det bliver nok afgørende for, om vi kommer i top 6. Det skulle gerne kvalificeres. Enten den første kamp eller næste kamp. Det var fedt, hvis vi bare kunne kvalificeres her allerede i den første kamp. Vi prøver at se, om vi ikke kan skabe et godt resultat i den første kamp allerede. Og så få kvalifikationspladsen på plads. Så vi har top 6, og så er det bare jagten på guldet. Jeg ved ikke, hvad der er guld, men... Jeg synes i hvert fald, at vi har en god mulighed for at komme op i toppen. Altså, vi skal
europæisk plads er jo næsten, altså, for, den er i hvert fald inden for rækkevidde. Vi, nå. Vi fandt ud af, at altså alle top 6 skal jo nærmest spille noget kvalifikation. Hvis vi ikke får top 3 placeringer, tror jeg bare, så er det playoff pladser. Men vi kan lige gå efter 3. pladsen, og så har vi jo sikret noget europæisk. Så må man sige, Wales er nok den hurtigste vej til noget europæisk fodbold. Hvis det skulle være noget positivt at sige om walisisk fodbold. Det er ikke fordi det er, man opnår det største. Altså fodboldmæssige ting. Det er jo ikke stjernespillere, vi har med at gøre. Behøver det heller ikke at være, bare vi bare vinder. Kom så. Nej. Uff, overlægger. Jeg tror faktisk lige, vi sætter hastigheden en lille smule ned. Så kan jeg lige indføre nogle langsomme gengivelser, fordi det er ret nok lige at se målene igen. Jeg synes godt lige, man kunne mangle. Vi ligger nummer 6 pt. Det er ikke helt godt nok. Jeg har haft masser af skud. Jeg mangler lige det sidste. Kom så. Så ikke rigtigt, vi får den sidste. Craig. Ligger lige over. Sådan. Oj. Jeg synes, vi bliver lidt presset. Åh, ja. Adam Wilson. En... Prøv at høre, der er fedt et knæ. Det kunne være fedt, hvis han lige kom ind og scorede igen. Ham, den unge portugiser. Kom ind og blev kampafgørende. Det ser vist ud til at blive 0-0 af den her, desværre. Det betyder, det ikke afgjort om top 6 endnu. Robles hen i stedet for Ismaili. Der sker ikke meget. Nej, hvad er det for en? Nu skal vi så ud og presse. Det kan jo være, han laver en fejl målmand, det gør han. Åh! Den unge portugiser! Yes, mand! Og se, det var lige nøjagtigt. Så en kampafgørende spiller, jeg vil have. Hold nu magle, mand. Og det var et vanvittigt mål. Jeg kunne bare se det, dengang den målmand går ud. Altså, det var et kæmpe, kæmpe fejl af målmanden. Hvad i alverden laver han? Huh! 7 kampe uden nederlag. Og det er faktisk et fint skud. Det skal vi ikke tage frem i hvert fald. Altså, den der... Robles parer også sådan frem. Nej. Det er smukt. Smukt spark. Hold dem op. Det var en vigtig... det var et vigtigt mål. For vores drømme om... om top 6. Sejler om Rithford igen. Om lidt. Jeg gad godt at starte med ham derinde. Jeg gad virkelig godt at give ham chancen for at starte inden. Ja.
Vi kan tage at lykke Owen op, så kan vi jo starte med min næste kamp. Det tror jeg, vi gør. Nå. Endnu en kamp mod Alvarez. Det bliver spændende. Første kamp, den var jo nogenlunde, men ja. Spillet var der ikke helt, men ja. Det skal nok komme. Det skal nok komme. Godt. Næste kamp mod Alvarez. Vi har... Skal jeg se... Jeg så Jamie Walker, han kan spille højre bak. Så vil jeg faktisk gerne have... Jamen, jeg har ikke rigtig nogen, der kan spille defensiv midtbane. Det har vi ikke. Matthew Jones, hvad kan du spille? Nej, jeg kan godt spille venstre bak. Det er ikke nok. Det er det, vi kører med, sådan noget. Ismaili, han er på vej væk. Der er faktisk en del klubber i England, der gør med ham. Hvor Hamwood for Vanamara, National League. Så det er National League-niveau, sådan hvor spillere på. Jeg har budt på Calais. Prøv at forlænge, få kontrakt med ham. Og det er faktisk måske det, vi vil prøve på nu. Det er at prøve at se, hvad kan han, når han kommer ind. Marcius, han er selvfølgelig stadig sindssygt god spiller. Ej, vi mangler noget centralt midtbane. Hold nu op, jeg har ikke rigtig noget centralt. Det må vel være den her kamp. Det er nok der, vi skal lige ud og finde noget. Jeg tror, at vi skal til at... Nå, han vil ikke snakke med mig endnu. Jeg tror... Når du åbner transfervinduet, så vi skal ud og have noget central midtbane. Det er nok lige der lige nu, vi har vores problemer, også kildesæl. Og så vil jeg gerne prøve at købe nogle spillere, vi kan bruge måske lidt på længere sigt. Altså noget, vi kan bygge videre på. Nogle unge spillere, vi kan bygge videre på. For jeg har på fornemmelsen, at vi kommer til at miste rigtig mange af vores stjerner. Det tror jeg næsten ikke, der er nogen tvivl om, at vi kommer til. Men nu må jeg se. Ja, Ismaili, han er væk nu. Ryan Sears vil jeg virkelig gerne have forlænget med. Jeg tror, det bliver dyrt. Kan vi ikke, vi har ikke råd. Hvad har han nu? 28.000 for en løn nu. Vi kan slet ikke tilbyde ham det, han får nu. Ej, nej. Det kan vi ikke. Det kan vi simpelthen ikke. Ah! Vi mangler penge. Det bliver trælsalt over med spillere, der forsvinder. Det er der ikke noget med. Det er det her, jeg prøver. Philip Calais, han skal ind og spille. Hans første starter. Jeg synes, han gjorde det godt sidste kamp. Jeg vil godt have en ung, men... Det er det der, jeg kan godt lide, at jeg har fået den der unge spiller, som... Som imponerer alt og alle, og kan, man sådan ligesom kan bygge på at sige, det var dengang vi havde ham, da vi var i Newtown for eksempel. Måske kan man køre ham til en større klub senere eller et eller andet, det kunne være meget sjovt. Sådan den her Reagan der, eller hvad hedder det, nye spiller der sådan kommer frem, han findes jo ikke i virkeligheden, kan jeg se, så. Nå. De kommer nok for at få lidt hævn, kunne jeg forestille mig, efter det mål, vi fik imod dem sidst. Så må deres målmand jo lade med at gå så langt ud, jo. Det var de jo selv udenom. Kom så. Nej. Det var tæt på. Tæt på. Jeg
tror, jeg går lidt mere offensivt til værks nu. Ui, det er godt med. Godt redde dem. Er done. What a save. Altså, hvis den ender sådan her, så er top 6 stadig ikke sikret. Vi skal. Hvis vi vinder, så er top 6 højst sandsynligt sikret. Men vi skal op og vinde. Vi er stadig nummer 3. Men vi kan lige så godt ende som nummer 7. Der er 2 point ned til 7. pladsen. Okay, nu tror jeg faktisk lidt at starte med ham nu igen. Det var måske dumt. Lidt for satset. Okay, jeg mangler. Øj, nej, jeg mangler, der er trætte. Hold nu op. Marcius kom ind, i stedet for nogen. Åh, vi har ikke nogen centrale midtbandspillere. Vi er nødt til at holde på det her. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg kan simpelthen ikke gøre noget. De er trætte alle sammen. Kom så. Sådan der, sådan. Det er skidt. Det er meget skidt, det er. Kom så, frem med den. Ej, det er bare et lykketræf før. Lige nu virker godt nok til, at det var det. Nej, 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 nej. Offside. Craig. Sådan der, mand. Keelan Willets, 16 år. Puh. Er der Madison kom ind? Kom nu, vi skal have den sejr. Vi skal have den sejr. Jeg tror faktisk, vi er sikret top 6. Der er 4 point til 7. pladsen. Vi kan ikke rykke længere ned end 6. pladsen nu. Robles kom ind i stedet for Steelers. Åh. Hold den nu. Hold den nu. Done. Hvad laver du? Det skal minimum være uafgjort. Minimum uafgjort. Kom så. Der er offside. Der er offside! Nej! Det er skidt. Det er skidt. Nej, så får han rødt kort. Åh, nå, det er ikke vores undskyld. Jeg troede, det var meget seriøst. Nå. Ja, ja. Det er da ikke så meget at gøre ved. Det er måske nu. Snart ikke. Ja. Ja, det var skidt. Det var rigtig skidt.
Måske har jeg sikret. Nej, endnu. Det har vi ikke. Vi er ikke sikret endnu. Det er simpelthen kun på grund af målscoren, ser det ud til. Så der er lidt, der er noget at kæmpe om endnu. Vi starter forfra med den taktiksætning, det... Vi skal ud og kigge, vi skal simpelthen kigge efter noget, vi kan spille ind med. Vi har ingenting. Vi skal af med nogle spillere, altså vi har... Og sådan som ham, hvad skal jeg bruge ham til? Det er noget skidt. Vi skal ud og se, om vi kan lege nogle spillere, hvor vi skal betale noget. Det er vel det, vi har af muligheder. Vi må klare os igennem på noget leje. Vi har 483 kroner om måneden, vi kan give i løn. Det er jo ikke nogen, det vi ikke får nogle spillere for. Fans er mindre tilfreds med at kalde efter, når han kommer til klubben, følger han op. Fuldtid til ham. Han skal nok komme. Han skal nok komme i gang. Nå. Det... Vi er lidt i modvind lige nu. Okay, to vand over den første kamp, og så taber vi. Så har vi Penny Bond, som ligger nummer 10 i den sidste kamp. Og det skal... Det skal være en sejr, hvis vi skal være i top 6. Nu har vi næste kamp. Der går lidt. Vi er nødt til at hvile nogle spillere. Altså, de skal have noget hvile, fordi de er så trætte af alle mine spillere. Nå. Den tager vi næste afsnit. Næste kamp. Jeg havde håbet på, at vi kunne sikre os top 6. Allerede den her kamp. Det kunne vi ikke. Det må jo være sådan der. Vi tager den i næste afsnit. Og så ser vi, om vi ikke godt kan klare den der. Det tror jeg godt, vi kan. Selvfølgelig kan vi det. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Håber, I var underholdt. Det var jeg i hvert fald. Kære det godt. Hej hej.